Hej folkens, og godt nytår. Velkommen til en ny gang krig. Det første, vi skal lægge mærke til her, det er formatet. Og det er attack boost. De får noget ekstra attack, de der helte. De der to på vingerne, Milena og... Ninja nævnte, de kan godt gøre rigtig ondt, når de slår. Så det her, det er et rigtig stærkt hold, så det er det tit, når det er den sidste, så lidt attack ned til dem, vil formentlig kunne hjælpe. Og hvis vi bemærker den der ninja ude på vingen, så er jeg lidt i tvivl om, jeg skal bruge Kirill med eller uden kostume her. Jeg vender lige tilbage lige om lidt, fordi han, der er noget dispel på det her hold. Så derfor så mener jeg, at det bliver klart, at jeg skulle vælge en Rigard uden kostume for eksempel. Så får et stort heal ind. Det kan også fjerne Elisabeths minions. Så ja, planen er at dræbe den højre side først. Og så står Frick som skjold mod den der ninja. Ninjaen dør lidt, medmindre den dodger. Og der ninja dodge. Det plejer først at blive en faktor, når der er tre ninjaer på, og det der ikke her. Men jeg er meget i tvivl om, det skal være Kirill med eller uden kostume her, fordi at den undo, den gør det. Altså, Milena kan både dispille og cleanse, men og vi har også attack ned allerede fra Villa. Så jeg tror faktisk, jeg beholder det som nu, og ninjaen den kommer sikkert heller ikke til at ramme alle heltene. Hvis den først er gået af, så kommer den nok ikke til at gå af igen. Men det her, ups, nu gik den væk igen, så må vi tage her Frida på flanken, plejer jeg, Ariel, Kirill, Vela og en Rigard 20 uden kostyme der, og så sidder man og troopsen rigtigt, så går de altså med ind i til 8 tiles. Lad os se at komme i gang. Det jeg har brug for her, det er det er 9 blå tiles. Jeg tror, at 4 tiles, det vil være nok til at dræbe Elisabeth. Og det ser ud som om, jeg har dem her. Så jeg smider lige i stedet, så hvis jeg smider dem op her, så kan det være, at der muligvis kommer nogle grønne matches op og så videre. Men her, der er mindre cascade fare. Derfor smider jeg lige starte med at smide tilesen op der. Det jeg kigger efter, det er, om der er kaskadefare, så min blå tiles, de kommer til at blive væk. Men der er ikke så meget kaskadefare her. Så hun døde af 4 tiles, det var perfekt. Så kommer en indian her. Og så får Vela, hun kan ikke få attack og defense buff fra Kirill nu. Men det går ikke så meget, fordi det var kun en enkelt helt, den ramte. Og så vil jeg se, hvad de herovre, han er fighter, og hun er wizard. Så den der wizard buff kan helt sikkert godt gøre ondt. Jeg vælger med vilje ikke at slå på Frick. Fordi hun er rock, og rock, det synes jeg, det skal man bare dræbe til sidst, fordi ellers så går den så ind, og så der så kom den så en tur senere med at Wolfgang døde der, men altså den her target, den skulle gerne være mere eller mindre vundet, og jeg kan jo vælge at charge min lille derovre, men jeg vælger at charge dem herover. Lad os prøve at se, jeg tager 4 tiles her. Det bliver faktisk til 7 tiles. Så når jeg lige smider de lilla op her, og nu misser jeg den blå der, det skulle jeg nok have set. Men lad os prøve at se, om vi kan få nogle blå op, ikke? Og det, der sker det samme igen nu med at han rammer en enkelt target, og så kan den så ikke få nogle buffs. Og det er jo så også derfor, jeg har valgt at tage en almindelig regard,
Fordi det der heal over time, det kan så ikke blive dispel. Men altså, den kan jo cleanses her, vi gør. Og så kan jeg få min attack boost på. Og så er det jo i hvert fald... Ninjaen skulle helst, ja, de skulle meget gerne alle sammen søge, men det er der den der evade for Rock, og det er jo så derfor, at man helst ikke skal have det. Lad os bare prøve så mange flag, vi har taget 33 til flag tilbage, så vi kommer formentlig ikke til at få et sidste swipe. Så de her to flag tilbage, vi har 33 flag til det. Det ligner en kæmpe stor sejr til os. Og lad os prøve at se, om jeg kan få nogle af mine andre hold ind her. Den der target er måske lidt underlig. Jeg har den der counter-attack, og så har de her Nitra. Så hvis først her Nitra går af, så kan det være svært at få den der counter-attack. Så jeg tror faktisk, at måske, og så har de også de der B-Ram minis, så tror jeg måske, det vil jeg godt takke til min grønne helte. De gør så ikke så meget relativ skade. Om med mit grønne hold? Nej, ikke grønt hold. Grønt hold, det tager jeg som noget af det sidste, hvis det er. Men, lad os prøve at se et lilla hold måske, eller et eller andet. En lille Piota ville også måske også kunne være god der. Det er røde tanks. Så jeg skal lige have vendet mig til der. Og tænke røde tanks. Spørgsmålet om jeg ikke kunne tage et til blot hold her. Vi har andre muligheder nu, specielt med lilla hold, som jeg selv bruger i krigene her. Jeg har normalt et til blåt hold, som jeg godt kan lide at bruge. Det her det ligner et godt hold til mit røde hold, så det tror jeg vil gå i gang med rødt hold her. Lad os smide Guardian Kong ud på vingen. Ups, nu har man i der, og så en Wander Tank, og en Majana, og en Gravemaker, og så tager vi lige en Cleanser Healer, og det kunne være Regard. Og spørgsmålet er, om det er nok at have sådan en Heal Over Time her. Eller om vi har brug for et stort heal. Det ser de der enheder, han skal have en level 11 på. Så kan hende der, hun kan få en ninja tube på. Men det er god beskyttelse mod alt det der element her, også fra Aslar. Hvis jeg lige har 6 tiles fra Vanda, så slår han ikke så hårdt. Jeg er lidt i tvivl, om jeg skal have heal over time, eller jeg skal have... eller om jeg skal tage mig en stor heal. Jeg vælger en heal over time her. Men det er muligt, at jeg er forkert, og hvis I mener, at jeg skulle have gjort noget andet, så må I jo gerne kommentere. Så ja, vi kan smide den op der. Og... så kan vi vist få dem deroppe der i frik. Og så skal jeg tænke på, om jeg ikke lige kan få min sidste tiles på en eller anden måde. Min niende tiles til... jeg tror lige, jeg venter for at få det der beskyttelse ind. Det er ikke godt med alle de der tiles, der ryger op der. For meget af det gode. Så nu skal jeg bruge Defense Down beskyttelse, så nu smider jeg Ravanda af, og jeg smider også lige en Gravemaker af. Sådan der. Og jeg har vist ikke fået nogen af de lille tiles endnu. Så i
prøver lige at smide op i midten der og se, hvad der sker. Så får vi nogle lilla tegl. Skal vi få nogle røde tegl også? Desværre. Men vi fik der nogle røde op. Så undgik jeg med... Så kan jeg smide tre tegl op her. Hvis Asla så går af, så beskytter Wanda også mod det. Hun beskytter vist kun de to tyre, for det er hun uden kostyme. Så der undgik jeg at få den der burn. Og det var sådan set ret skidt, det der skete med... Marjana, at hun blev ramt af dem begge to og døde. Men her, det her, det cleanser. Det cleanser vores... hvad hedder han ham der? Guardian Kong. Og jeg har egentlig brug for lidt heal her. Sagen er den, at selvom jeg skyder den grønne diamant af, så fjerner den den lille diamant. Så jeg tror faktisk, at jeg lige fjerner de der tegl, så gør jeg klar til, til lidt røde tegl her. Sådan der smider jeg dem op. Og så fik jeg lidt lille tegl, så kan jeg få attack boost. Og så kan jeg starte med ham der. Og så kan jeg bruge vandet. Så kan jeg se, om han er død, ham derovre. Det er han ikke endnu. Men hvis jeg er heldig, så kan jeg få en rød tegl op et eller andet sted. Og så det kunne jeg ikke. Og Satana kommer. Så døde... jeg tror, den skal nok vinde den her. Sådan der. Det var rødt hold, blåt hold og grønt hold. Så har vi lilla og gule hold, vi skal bruge nu. Lilla og gule har også et ekstra blåt hold. Og så det der hold, der ville det jo være godt med en... En bearer mod bearer er god, men når jeg ser skatty der, så har jeg ikke længere lyst til at bruge bearer. Og her er der jo to grønne, eller to blå, så det kunne jo tænkes, at det skulle man måske prøve med et grønt hold. Men lad os lige gemme det grønne hold indtil videre. Se, Octrus, der har der også nogen, der snakker om, at det kunne være godt at bruge rødt hold, fordi prøv at se den der All Enemies Get 24, hvis der er noget med, han gør jo mere skade, afhængig af, hvor mange fire shields der er. Så det kan de jo faktisk godt have ret i. Så vi har også noget som der med Baldur, som går i overheal. Han kunne godt være interessant at indgribe med et blåt hold, så er der med undertal, der giver, og så har vi faktisk også en lilla flank. Så jeg tror faktisk, jeg vil bruge, når han går i gang med at overhele, så kan det være, han dør lidt langsommere. Jeg vil til at bruge mit gul hold her mod det her. Ja, vi kan godt sætte Roostly og Poseidon til mana-beskyttelse. Så kan vi tage os, og spørgsmålet er, om han har ikke så meget værdi her. Det var han her heller ikke så meget værdi. Vi er heller ikke med minions. Men Hanitra kunne måske komme på tale her. Og så tager jeg et stort heal. Med... Jeg tror, jeg tager en Rigard. Hvor har vi Rigard henne? Bare en Rigard plus 19. Så har jeg vist også brugt af mine Rigards nu. Så prøver jeg at tænke på, om der er noget, jeg vil gøre anderledes her. Dodge helt bliver måske dispel. Heal over time bliver dispel for hvad hedder hende der, C-Shat. Der skal i hvert fald en ja, det plejer jeg jo at gøre, men altså jeg mangler, hvis hun skal gå af i sådan der, pludselig han skal vel også af der, så mangler jeg jo lidt firepower, eller jeg mangler lidt mana til Poseidon, men han skulle så beskytte mod undertal her.
at det der mana, at hvis først Poseidon er på, så gør det ikke så meget med undertal derovre. Jeg kan jo ikke stjæle mana mere med Poseidon. Jeg overvejer jo også at tage måske Roostly ud, og så bruge en... jeg vil nok ikke bruge Azena på samme tid som... Men jeg kunne smide en Alfrike ind måske. Det var en sjov held at tage med. Så ud med Roostly. Jeg vil ellers prøve at smide Roostly på bænken og tage en Alfrike ind. Sådan der. Og Alfrike, hun skal have den høje mana tube, fordi så er jeg helt sikker på, at så går hun af i... Så kommer jeg ikke til at miste hastighed på det der nemlig. Men sådan der. Yes, den prøver jeg. Jeg skal bruge 12 tegles til Alfrike, og jeg synes egentlig, at hvis jeg starter her, så får jeg, jeg fik en meget god start ud af jer. Så er det 7 tegles til Poseidon og Hanitra. Det er jeg ikke vant til, at det går så hurtigt. Det kan være, at jeg kan være heldig med en 7. tegle herude på vingen. Gjorde der ikke, så gik min diamant af. Nu må vi se, om ham der Baldur kommer til at gå af nu. Det gjorde han. Han hængte sig selv en hel masse op. Og det er tid til at skyde dem her af. Jeg tror ikke, jeg kan dræbe. Jeg overvejer til, altså hvis jeg havde 4. Det er lige før, jeg kan dræbe Azena ved at smide 3 tegelser op i hende, men jeg vil hellere se, om jeg ikke kan få hende til at og ramme hende sådan der. Og se, der var mana shield fra Mother North. Så jeg kan jo se, om jeg ikke kan få hende dræbt der. Det kunne jeg næsten. Hvad har hun tilbage i health? 57. Der skal ikke meget til, før hun dør nu. Så... lige op der. Og jeg tænker lige til det knager nu. Så jeg smider op her. Det kom blå op. Åh nej, så er der jo sådan en gule tegledræber jo nok familie mod North. Jeg har også en Vivica klar til, hvis jeg kan dræbe Undertal med tiles nu. Så jeg kan gøre sådan der. Og jeg tror ikke, at Undertal hun er... Eller at han ikke er nødvendig endnu mere nu. Men bare for sjov skyld og en øjestrejt, hvad man skal sige. Så kan jeg lige give attack boost til Alfrike, og så kan jeg skyde af der, og så er det game over for modstanderen. Og jeg kan meget godt lide min 3-2 hold med Lilla her, fordi der har jeg kommet op og fået level 23 troops, så det tror jeg, jeg vil måske fortsætte lidt mere og gøre mig lidt mere af. Det kan være, at jeg kan få 3 af dem, eller ja, 3 af de hold op. Se den her, det er sådan en fældehold, der vil de inducer, at vi skal bruge blå helte. Og det der så sker her, det er at vi får det der shields, det kan man ikke, der skal man næsten have, så skulle man have en langsom held som Jot til at modgøre det, eller Alexandrine selv, men det er bare bedre ikke at bruge blå helte mod Alexandrine. Fordi så får vi lige pludselig 47% altså minus 47% accuracy. Udenagtighed, eller hvad det hedder, ikke? Og Guardian Kong der. Hvad er det nu, der sker her? Er der noget, der er frosset her?
Det ligner noget, der er frosset på en eller anden måde, hvor jeg trykkede tæt på, hvor den der optag-knap er. Så må jeg jo lige se, om jeg kan vise det hele her. Det ved jeg ikke. Det har den aldrig gjort før. Så jeg pauser lige. Eller pauser. Så er vi tilbage igen. Men det vi har her, det er en Guardian Kong, som kan se, at han giver lige pludselig 94% defense mod is. Og så har vi en Magana her, som jo så giver 54 defense mod fire. Så når Guardian Kong går af, så gør han mere ondt, og så er der også 34% attack ned til blå helte oven i det. Så det er sådan et hold, som er sådan en slags fællehold. De forsøger at juice at lokke os til at bruge noget andet, men jeg tænker, at man kunne jo... Nå, nu var der en, der gik på det. Det kunne man jo bruge til sådan noget. Men vi skal prøve at se, om vi kunne finde et hold til Özena. Hun er jo god, hvis Odin, for eksempel Odin, er på vingen. Man kunne måske også bruge sig op og minions. Ja, det kunne man måske godt. Prøv at se, vi har ikke flere regards. Vi har heller ikke flere... skal jeg til at bruge C Melendor, Costume Melendor faktisk. Så skal jeg lede efter et hold, hvor man skal bruge Dispel. Og det skal nok ikke med C Kadilen. Det er det der hold, skal vi bruge Dispel til. Og der mangler også... vi skal også bruge Cleanse, fordi der er Bearer. Jeg har en enkelt blot hold tilbage. Men tyr her. Han skal bruge Dispel. Den se mellem der vil være god her. Jeg skal også bruge noget attack boost. Der var mange af de røde hold har røde held har tilbage nu. Nej, jeg synes ikke, jeg har nok heavy red hitters til at gå i gang med den der. Og det skulle være, at jeg skal se og lede efter Dispel nu til at starte med. Hvor skal jeg bruge Dispel henne af? Wolfgang måske. Lad mig bruge det blå hold nu. Og hvordan kommer mit andet blå hold til at se ud? Det kunne være en Melina, det kunne være en Ariel, det kunne være en Grimm. Kunne det være en Boel, et rigtig krammehold? Det kunne det måske godt. Kunne det være en Mickey? Det kunne det måske godt. Kunne det være en Magni? Ja. En Richard og en Sonja kunne det også være. Og en Raffaele kunne man også komme på tale. Så. Lad os bruge et... de spiller hold her. Skal vi have en Costume Melendor ind. Og hvad har vi ellers, vi skal bruge her? Tyr, han kommer til at dø med Tiles. Der kommer noget attack ned fra ham der Kingston. Vi kan tage noget
Jeg har tænkt på en Milena. Og en Grim. Vi kunne jo måske faktisk bruge Grim med kostume her måske. Nej, lad os bare tage uden. Og jeg synes, jeg så nogle snipers. Og så måske en Magni der. Lad os lige prøve at se, Richard, om kan vi give den høje mana troop. Noget af den her stil måske. Sådan der. Hvem kan cleanse? Så han Magni kan vi jo med fordel stille lige ind på flanken her. Ups, så er flanken, fordi når han giver noget forsvar op til. Så har vi stadigvæk Boril og Ariel tilbage, som vi nok kan måske bruge i det de andre angreb. Lige laver ham lidt mere beefy. Vi har faktisk to healers, og Milena kan jeg også bruge til at cleanse med. Ja, lad os prøve det her. De har ikke særlig mange hold, hvor man skal bruge dispel. Og jeg ser, at jeg kan lave en drage. Det er for så vidt en god nok idé, men problemet er bare, at det er oppe i, jeg sender tiles op i Kingston. Så det er ikke så attraktivt. Men så fik jeg vist de der. De der grønne tiles. Jeg skal bare bruge en tile mere, så kan jeg dispel. Han døde faktisk af det der. En tile mere, så kan jeg starte mit heal. Så der er ingen grund til at sætte den der diamant af endnu. Så kan jeg bare heal mig selv op her. Nu har jeg sådan mistet track. Med, hvad har jeg nu her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg mangler sådan set en grøn mere til at hoppe op. Så kan jeg jo se, han helt stille og roligt har den der Melendor. Jeg tror bare, jeg gør sådan her. Og det er jo lidt ærgerligt, der kommer. Se, så Satana er lige gået af, så hun er ikke så farlig igen. Men så gør jeg lige sådan der. Og så tror jeg lige, at healer mig selv op her for en sikkerheds noget skyld. Og så får de den der på. Og jeg tror faktisk godt, at vi kunne have dræbt Kingston, hvis jeg havde fyret på Kingston i stedet for. Og nu får Kobold til at slå hårdt. Så jeg er ikke helt tilfreds med, eller det er faktisk ikke, jeg synes, jeg spillede den rigtig dårligt der. Med special skills. Og nu får Kingston lov at gå af. Men sådan er det nogle gange. Indimellem så laver man nogle meget dårlige beslutninger. Så vi prøver igen her. Smid tiles op. Og jeg tror, jeg dræber. Skal jeg dræbe Ninja'en, eller skal jeg dræbe Kingston? Kingston kan jeg jo ikke rigtig dræbe. Eller han er fighter, og han lever op igen. Men omvendt, så er der også lidt attack ned på den der. Og det jeg gerne vil have nu, jeg vil gerne cleanse med Milena. Og så vil jeg gerne have, han får lige attack boost på. Jeg vil gerne cleanse med Milena.
Og så vil jeg gerne have noget action over på, på dem her over. Jeg vil godt have dræbt Vivica. Sådan der. Så skal vi se, om jeg kan få lov at dræbe. Så tager en anden, hun går af. Det kunne jeg. Så gik den alligevel, selvom jeg lavede en kæmpe fejl med at forsøge at dræbe de forkerte. Så det var heldigt nok. Lad os prøve at se, hvad jeg så har tilbage nu. Så har jeg noget, har en Ariel og en Boril. Og en Sonja der, Sonja. Men jeg har en Raffaele egentlig. Jeg skal prøve at se, tre blå, og så mod et high damage hold. Lad os prøve at se, om jeg kan det. Nej, Dan, jeg skal lige tjekke, hvor mange af de der Nitile Healer, jeg har. Jeg tænker mig at bruge Costume Melendor her. Men hvis jeg kommer til at mangle en Nitile Healer i det sidste angreb, så kan det godt være, at jeg vælger noget andet. Men altså, de der Kirill og Boltosk, de er... Jeg tænker mig at bruge Bearer. Jeg tror, jeg bliver nødt til at splitte dem op. Jeg bliver simpelthen nødt til at splitte dem op. Men lad os prøve at kigge på en target, der giver en masse skade. Det kunne godt være sådan en Octus tank. Nu vender de spil derovre, det er ikke godt. Ninja, de laver bypass. Så er det ikke godt med counterattack. Og her kan vi bruge de spil. Hvor må jeg tage Usena her, og så kan ham der, Akarok, dræbe sig selv. Ja, de spil, så er der ikke godt med Boril. Der er også de spil. Et af de der grupper, lige hit all targets. Jeg synes egentlig ikke, at der er også en ninja, når de spiller, så kan jeg ikke. Jeg synes ikke, at jeg kan finde det der, sådan et, hvor der er masser af hit-all-helte. Så jeg tror, jeg lader bo i hvert fald bænken nu og kigge efter noget andet. Og hvad var det så, jeg havde blå, der kunne komme på banen her? Rafaela bliver benched, så har jeg Ariel. Og... så kører jeg bare en 4 ind med hende. Jeg kunne også tage en Sonja. Jeg kunne faktisk også tage en Raffaele med på et eller andet. Men vi sidder gerne vil insistere på at bruge dem der. Det tror jeg egentlig, jeg gør. Her kan vi tage en... Jeg vil tage en Sonja, sagde jeg det. Lad os lige prøve at se, hvad jeg har brug for. Har jeg brug for at dispelle ham der egentlig? Eller har jeg brug for at cleanse? Jeg har nok mere brug, jeg har brug for begge dele. Men de kommer til at gå i cirka samtidig. Så jeg har to blå healers. Og for Eli også på der. Nej, det tror jeg ikke. Han er langsom. Kan vi tage en jeg vil gerne spille dem op, dem der.
Bearer og Libyos, så kan jeg godt lige splitte op. Kan lige tage en healer. Skal jeg tage Rafael alligevel så? Til en stor heal. En cleanser også. Det kan jeg vel godt. Jeg kan også smide Asena ind, som jeg havde tænkt mig. Bam. Og så kan jeg tage Rafael ud på siden. Så har bruger jeg jo Max Blå, fordi der er jo han må godt, må han få en kødstat på? Lige på Jota der, det ser rigtig nok ud alt sammen. Ham der Thor kommer til at gå af flere gange. Og lige på Jota, han kan mute. Mute, hvad hedder han, ham der Kakeburi Kakeburado, fordi han er barbarian, så han er lidt target fra Libyota. Lad os prøve det her og se, hvordan det går. Jeg vil egentlig gerne have lille tiles op, så jeg drejer lige rundt her og laver sådan lidt fancy play. Skal vi lidt grasul hele op? Hvordan skal vi gribe det an? Jeg kan lave en rød diamant, så det er det, jeg overvejer. Og så kommer de der grønne på række med hinanden jo. Omvendt så kan jeg lave en blå drage, hvis jeg bruger blå her. Så giver det jo lidt ekstra blå tegn, så får han lige lov til at slå af en enkelt gang. Rafaeli, han blev blindet. Tre tegns der. Så synes jeg, skal jeg dræbe? Kan jeg overhovedet få lov at dræbe? License to kill. Ja, det gør jeg. Så Gazul han healer op nu, så vælger jeg sådan set at tage op der. Og lige for Libyota, hun er død, så skal jeg bruge noget heal. Det kan vi gøre med Ariel. Nu skal vi have nogle lille tiles op. Jeg ser en lille diamant, så den tror jeg, jeg vil gå efter. Hvad gør Sule? Hun er cleric, så der kan jeg ikke bruge lige Beuta på hende. Quinelle kommer også med attack boost. Nu kommer Gazul igen. Det er irriterende. Det er brug for. Jeg har brug for Rafaela nu. Hvem skal dø? De er alle sammen i live. Sådan der. Skal jeg forsøge, om jeg kan dræbe Gazul der? Kom så, Rafaela. Yes. Du er dagens mand. Jeg overvejer nu, at lige holde lidt på at dræbe den der tank Gazul, fordi at, hende bliver faktisk ret irriteret på. Så jeg venter lige til, hun kommer tilbage fra de døde. Så dræber jeg hende bare med, så de er alle sammen healet op nu. Så dræber jeg hende med, så
Sonja der. Hun er tilbage nu. Hun har strebet med tiles. Så er Quinelle er en ranger, som dør let. Vi kan også... er vi sikre på, at vi kan dræbe hende med tiles? Han er jo også... Han kunne også clear derovre. Jeg dræber der. Og så gik den der hit hard back fra der. Så prøver jeg, at man kan stoppe ham der. Cake Bully Kakeburado. Og så blev hun dræbt. Det var godt. Og kan jeg komme væk med den der defense ned? Jeg tror godt, jeg kan dræbe Morel der. Han kan jo også få... Jeg kan lige dræbe ham. Hvis jeg kan dræbe ham, er det fint. Og så kan han få lov at... Og jeg tror, jeg kan charge Ariel op med det samme her. Med 8 tiles. Det var det. Så må jeg lige kigge på, hvad jeg er tilbage. Jeg mener, jeg er helt sikkert en Melindor tilbage, men jeg er også en bearer. Så det kunne være, at jeg skulle bruge en Melindor og en bearer og 3 gule eller sådan noget. Og være kreativt. Lidt kreativt med det sidste hold. Men jeg har også en Sabina. For øvrigt, jeg kan bruge en Nitalia Healer, hende havde jeg også set før. Så jeg har der en, jeg har hele to Nitalia Healers tilbage. Men det er jo begge to heal over time. Her der er den der Skadi, ja, så jeg har lidt varsom med at bruge Barrow der. Men selvfølgelig, hvis jeg bruger Malosi på Skadi, så er Skadi lige pludselig ikke farlig. Men jeg er allerede efter dispel. Hvor kan jeg bruge dispel? Det kan jeg bare ikke rigtig få lov til. Så og hvad er det hende der? Fæld ind. Der er også noget med negativ mana. Men så se, hvad har vi her. Vi vil gerne have bearer med på 9 tiles. Vi vil gerne have en vi vil gerne have en Malosi med. Og ham der Rusli, han er også en god angrebshelt. Og så sagde jeg så en Sabine og en C. Melindor. Domitia. Og en C. Melindor. Der. Og hvordan ser det så ud? Så jeg kan ikke cleanse de der bearer minions. Så nej, det vil jeg ikke. Jeg kan blive dispelled for. Det var faktisk ikke så godt. Her er en god target til til de spil. Det er en god target for Melindor. Og snipers. Og der skal jeg lige huske på, at se, der kan jeg de spil professoren og ham der Gargamel. Og defense op bliver reversed af Morel der. Så hun kan være svær at dræbe. Hun er faktisk heller ikke så farlig igen. Men lad os prøve at se her med en Costume Melindor. Hvor har vi ham? Og, kunne vi bruge noget counterattack her måske?
Ja, det kunne vi måske godt, men jeg synes ikke, det er det værd. Så hvad jeg sagde, Bjerre vil jeg gerne have på holdet. Der er ikke så meget behov for Malusi mere mod det her hold. Eller Ureus. Måske en Demana til noget... til noget dispel. Der har vi min Melendor, og så kan jeg tage min costume Sabina. Hvor er hun? Måske pludselig. Han er en dejlig angrebsal, og han er limit broken. Men hvor er Sabina? Og lad os prøve at se her. Ja, det går alle sammen af. Så det gode ved det her, det er, at jeg har høje tubes på dem alle sammen. Og spørgsmålet er, om jeg hellere ville have en sniper med, så jeg lige kunne bup, snipe et eller andet af. Dræbe, snipe, snipe, snipe. Snip, snap, snude, så sniper vi det hele. Det er jo ret meget det spil her. Og... jeg tror faktisk, jeg har mere brug for en sniper. Så overvejer jeg Gregorian. Eller Lyanna. Mm-hmm. Der er også mulighed for Margaret. Har jeg brug for den der dodge egentlig? Nej, ikke så meget. Den er meget rar at have, men den har ikke rigtig brug for den. Domitia. Ja, det kunne man godt. Der er flere muligheder. Det kunne jeg godt. Jeg kunne også tage en White Rabbit. Når det så bliver healet, så bliver den der. Og det bliver healet, hvis det bliver healet. Så fortsætter den der defense down. Leonidas måske. Man kunne også sige, at hun er måske ikke så god angreb selv. Sådan der. Jeg tror, jeg tager det her. Nå, det tog jeg for lang tid til. Vi kom for... nej, ikke hende. Hende er ved at level op. Men sådan der. Lad os bare tage mit forsvarshold. Og to healers. Dup. Jeg sidder hende derovre. Jeg har vist nok de spil her. Hvor blev... om det her costume melander af. Der, sådan der. Kan jeg snipe, så kan jeg dræbe dem en for en. Det kan jeg godt lide. Jeg kan også godt lide at tage deres mana. Og det er jo en overheal, der er fra hende der... fra hende der professoren. Så ja, lad os bare prøve det her. Ups. Så mangler vi høj tube på... Så gik sporten af det af, når han... når han meldte, der mangler en høj tube. Lad os bare prøve det alligevel. 2-2-1. Så hvad det er, jeg skal bruge her. Jeg skal bruge 7 tiles til... eller 9 tiles til... så jeg starter lige med at tage min... det behøver måske ikke engang, fordi det kan være, der dumper et eller andet op i bunden. Så jeg ser... tegles til Roost lige her. Det ser ud som om, jeg angriber den her side herovre. Lad os lige få gang i Bearer her. Og den der.
så kan ham der Gargamel ikke hele sig selv oprigtigt. Lad mig se, om jeg kan være heldig herovre. Så var der en, der er dræbt. Så er der en af mine, der dør nu. Ja, det var hende der. Squishy. Sabina. The Squishy Queen. Nu har vi ikke brug for hende der. Hun skal komme og ødelægge en masse ting. Og lige for jeg tror, det er en fordel at have den der attack ned. Men jeg skal nok få det her dispel med Melindor og attack boost op. Eller hvad hedder det? Der. Alt det der dispel. Så ser jeg, hvad der sker. Hvor hårdt det slår, når Usli slår det, om jeg har behov for en sniper. Det blev ikke aktuelt. Så det var dejligt. Så er jeg spændt på, hvor hårdt det slår med Gregorian der. Det slog hårdt. Ikke hårdt nok. Så kom der critical ind. Og så vil jeg jo egentlig gerne lige have den der lille en væk. Og det ser rigtig godt ud nu. Jeg tror ikke noget, der sådan set decideret kan gå galt. Den der cleric er jo ikke farlig i sig selv. Og jeg kan jo altid bare dispel med costume med den der, hvis det er. Men hun dør jo nok nu. Og det var det. Og det er altid dejligt at have en krig med 6 one-shots. Så vi har alle sammen gode krige og dårlige krige. Og vi har gode titanhits og dårlige titanhits. Og sådan er det altid. Og bup, lad os prøve at kigge her med, hvad er tilbage af gode helte her. Så jeg har jo stadigvæk Margaret og Lyanna. En gobler til minions, en Devana og Malusi og Domitia. Boril, Ureus, White Rabbit, Leonidas, Costumajana og... Og ham, han ville jo også kunne fungere, hvis der var noget, hvis man var mod attack ned. I krigene, så skal man altid bruge boletosk med kostyme på. Og mod titanerne, så skal man bruge mod en kostyme. Så uden kostyme, så giver han 48% attack, som jo er vigtigt mod titanerne. Og her med kostyme, så giver han 37% health. Og uden kostyme, så er det 27% health. Og de der Melindor og Rigard, de healer jo også det mere. Så vi kan jo lige kigge på og alle de der reklamer. Vi kan jo lige kigge på. Nej, jeg har faktisk brugt maden i dag. Så tak fordi I kiggede med, og godt nytår alle sammen.